og velkommen til den her video. Jeg tager lige lidt ned. Ja, okay. I dag der har vi Emil. Ja, okay, nu kommer jeg til at gå op. Jeg går lige ned på knæ. Ja, okay, vi går lige ned på knæ. Ja, så skal nu du... Ja, okay, så... hvad hedder det nu? Vi skal lege gemmeleg. Med nogle walkie-talkies. Ja. Og vi er nede på sådan en legeplads. Jeg ved ikke, om I så godt kan se det. Solen skinner, men... Solen skinner. Og jeg tænker bare, Emil, han skal starte. Jeg giver ham 50 sekunder, fordi han har en skade i sin fod. Er det ikke rigtigt? Jo, og den... I skal ikke kigge på min fod. Altså, ikke fordi der er noget med min fod, men det er bare... Ja, det er bare fordi, han er blevet lidt i... Okay, han har blevet lidt i dag. Det er derfor, at... Okay, jeg tæller bare her. Jeg tæller om... 50 sekunder. Jeg tæller bare. Jeg lægger mig... Yes. Jeg skal tælle nu. Ja. Jeg har lukket øjnene nu. Okay. Jeg klipper bare lige det her. Okay, nu kommer jeg altså. Parat eller ej, nu kommer jeg. Ja, jeg kommer nu. Ja, jeg kommer lige ved at slukke den, så jeg kommer lige den her vej. Ja, men du har været tæt på mig en gang. En gang? Jo. Har jeg set dig en gang? Nej, altså du har ikke set en. Jeg ved ikke, om du har set mig, fordi jeg har fået i det walkie-talkien. Nå, okay. Der er sgu ikke noget her. Hvor er det? Altså, vi prøver at gå ned igen. Altså, hvad der nu sker her med? Hvis jeg nu er der. No! Fundet! No! Så var det ikke godt gennemskuddet? Du skal lige lade være med det her, okay? Det skal jeg nok. Det var fordi, at den er pivludt, og den kommer. Så er det min tur til at gemme mig. Ja, jeg tænker bare, at jeg får den der. Kameraet? Ja. Ja, nej, okay. Ved du hvad, det gør jeg bare ikke. Ja, okay. Jeg gemmer mig nu. Ja, det gør du bare. Bare tæl, ikke? Bare kom med. 30. 30? Ja. Okay. Ellers skal vi ikke bare sige, at man skal vente på, at den er klar, og så kan man bare sige, at vi kommer med den er klar. Vi laver sådan lige nogle... Nu kommer der nogle regler. Ja. Efter han havde så gemt sig. Vi venter, i stedet for at tælle, Så venter vi på, vi venter på, at den anden er klar. Altså, den der fundet gemmestået er klar, og så når den person er klar, så gør man det. Så Ja. de talking. Så er det bare lige der, hvor der er en af os, der har glemt at sige, en er klar. Ja. Så skal man bare vente på en stund. Kan jeg fundet mit år? Hvad træt, når jeg skal tælle? Jeg lægger mig bare på benene, og lægger mig til at sove, ikke? Ja. Okay. Nu skal jeg finde et gemmested. tæller om 3. Så der nu gemmer jeg mig sgu. Okay, jeg finder et gemmested nu. Martin er jo klar, husk det. Yep. Jeg gemmer. Jeg finder dig hurtigere, end du fandt mig. Okay. Jeg gemmer mig inde i Er du klar? rutsjebanen. Nej. Okay. Jeg skal bare holde løbet øjne, okay? Ja. Jeg løber hernede. Okay? Ja. Er du klar nu? Nej. Jeg glæder mig alt for meget. Det er snu. Sådan der, jeg er klar til at blive fundet. Okay, så jeg kommer bare ud nu. Det gør jeg. Ja, bare kom. Så har det vej. Nu kommer jeg. Slå mig bare her. Hvis. Ups. Det er ikke meningen. Hvis han nu skulle komme heroverfra, sidder mig helt op. Altså ikke. Han ikke kan se.
lige gøre sådan noget. Sådan der. Hvad? Hvad med? Jeg ved ikke, hvor vi må være. Han har ikke sagt det. Mm. Det der er ikke. Det er ikke så dumt. Okay. Fordi at... Lige herovre. Der. Lige der. Hej. Jeg har lige set dig. Hvad? Jeg har lige set dig. Sidder man bare... Ja. Sidder man bare lige her. Det er kuk. Okay. Slap lige af. Ja. Okay. Så finder jeg dig snart. Håber jeg. Yep. Okay, kan du godt sige hende på sådan, eller hvor du sådan hende sådan tæt på kronen, bare i fodboldmål. Nej, jeg er ikke over ved fodboldmål. Jeg er for eksempel ved en busk. Altså, hvor at, jeg har lige set dig. Du var så tæt på mig lige for. Hej, mormor. Mormor. Jeg ved. Okay, fine. Jeg skal gå op. Kigger nu. Se nu. Og er du sådan bagved der, hvor man kan gå ind til din farmor? Min mormor. Hvad? Jeg er... Du kan ikke se mig. Jeg kunne høre dig. Ej, så blev vi sgu fundet af Emil. Så det var blevet lettere for dig. Nej, det skal vi ikke sige nu. Fra nu af må man ikke gemme sig bag den her bus. Så er det din tur til at gemme dig. Ja, bare selv der, hvis det er, fordi jeg glemmer mig ikke høre. Jeg tæller ikke. Nej, jeg kigger bare ned. Bare læg dig ned og tælle, hvis det er. Jeg lægger mig ikke ned, fordi hvis jeg lægger mig ned, så kommer der bare græs på mig. Okay, men du skal i hvert fald ikke kigge. Nej, jeg kigger ned i telefonen. Ja. Og så tager jeg lige min klipklapper af. Ja, 3, 2, 1. Bare vi kigger efter, hvor jeg gemmer mig. Hvad hedder det nu? Hvad var det? Nå, okay. Husk at like og subscribe. Det vil vi sætte meget pris på. Jeg ved ikke, om sådan vender rigtig undskyld, hvis det vender lidt forkert. Men nu er det også vores første video på kanalen. Og ja, hvis I gerne vil se flere videoer, så like og subscribe. Eller så kan det altså heller ikke være. Det er sådan bare lige en knap, ikke? Så ja. Jeg er klar. Okay, jeg kommer. Så er han sgu klar. Så... Jeg blev sgu ikke fundet. Okay, nu kommer jeg parat, eller ej, nu kommer jeg. Så nu løber vi. Jeg får den derude. Okay. Der var lige nogen, som jeg tror, der ikke gad blive filmet, så jeg tog den lige med. Du kan ikke finde mig. Og hvis de ikke gider at blive filmet, så skal de heller ikke blive filmet. Jo. Altså, de kom bare lige i cyklen. Men nu... Jeg snyder ikke. Jeg vidste det.
For jeg har gemt mig herfor. Når jeg leger med andre. Så var han sgu derinde. Bip. Bip. Nu er det ham, der skal tælle. Er du klar? Ja, bare vent. Jeg er klar, ikke? Ja, jeg kigger bare ned ad min knæ, og så er jeg nok klar, okay? Yep. Jeg gemmer mig herinde. Seriøst. Jeg er jo klar. Det der gjorde mig bange. Der er ikke dyr herinde, vel? Nej. Gemmer mig. Jeg er klar. Gemmer mig inde. Du har lige øjne, kom her. Fuck. Jeg kan ikke sidde herinde. Jeg ved ikke, om Nu er ikke sker, for det er sådan, at du har. Selvfølgelig har jeg ikke det. Nej. Jeg glæder, og jeg har på mit tøj så. Oh my god. Ej. Nå, så er det din tur til igen. Jeg tager lige en rutstur. Det gør du bare. Jeg står herovre imens. Så du ikke kan se, at jeg snyder. Så kigger jeg ind i en busk. Hej busk. Hvordan har du det? Jamen jeg ved godt, at jeg smider kameraet ned. Jeg lægger kameraet ned og kigger ind i en busk. Eller jeg kigger ned i græsset, ikke? Hvor skal jeg gemme? Nå, jeg håber i hvert fald, I har haft en god dag. Det har jeg i hvert fald. Hvis jeg ikke bliver fundet. Jeg vil bare lige få et test, om man bliver fundet af det. Jeg vil ikke tvinge jer til at trykke like og subscribe, men vores dag vil blive lidt bedre, hvis I likede og subscribede, ikke? For det er en helt ny startet kanal. Jeg går bare derhen. Ja. Jeg får tage lidt tid. Der er dyr på mig. Hvordan skal du forstyrre dig? Okay. Jeg ved godt, hvor jeg skal gemme mig, men bare lige. Jeg sætter mig lige over på bænken uden at kigge. Nu står jeg og kigger ned i jorden. Så når jeg satte mig på bænken, så vi bare her. Hvad sagde du? Jeg bliver helt. Undskyld, jeg kommer nu. Så skal vi ud efter. Sådan der. Så. Nu kommer jeg. Okay, jeg snyder ikke. Men jeg tror, han kan også sidde efter. Jeg ved ikke, hvor han skulle gemme sig. Måske kunne man få et. Nu er jeg tilbage. Det er svært. Kan jeg se ham? Jo. Fy. Jeg kom til at røbe en fuglelort. Ej, den var splatten. Nok med det, ikke? Kan jeg se ham? Nej, det kan jeg vist ikke. Ja, okay. Der ligger der en blå t-shirt. Den er gemt så lige dernede.
Fundet. Du havde fundet mig, ikke? Ja, jeg lavede bare lidt sjovt. Kæft, den fuglelort, jeg rørte ved, var ikke dejlig. Hvad for en fuglelort var det? Det er den her. Var det den eller den herovre? Det er den heroppe. Jeg viser den ikke på YouTube. Det er nok godt klogt. Fanden kom du op? Og lige min walkie-talkie, hvis du kan. Ja, godt. Det er vores første video på kanalen. Føj en fugleklat. Hvem kunne finde på at lave den? Det ved jeg ikke. Nå, jeg ved det. Hvem? Bombardilo krokodilo. Ja. Nej, Bombini Gusini. Så gør du bare sådan her. Nå. Så er det min tur til hjem. Hjem. Er vi enige så? Hjem. Det var jo sådan egentlig godt, jeg fandt. Ja, du ved godt, det begynder at klø meget, når du ligger dernede. Hvordan kunne du ikke grine, da jeg sagde, at jeg rørte ved en fuglelort? Nej. Jeg kiggede bare sådan, undskyld vlog, eller hvad, det er kamera, ikke? Jeg kiggede bare sådan, og så var jeg sådan, jeg har ingen steder at se, hvor han er. Måske er han herovre. Jeg tror, han er herovre. Måske man kunne gå op i træet. Og kigge ud over det hele. Ja, og så kiggede jeg bare på dig. Ui. Du sad seriøst som en selv. Ja, der var vind, imens du grinede. Ja, ikke? Og der skulle jeg høre for den, om det er vind eller... Den her video, der. Skal vi sige, det her er det sidste runde, eller hvad? Så vil jeg... Ja, det kan vi faktisk gøre. Ej, man kan bare ikke se noget på det græs. Ja, det skal lige blive klippet. Græsset? Ja, Jeg løber ud og gemmer mig nu. det gør det bare. Jeg så han i målet. Ja. Vi ses. Skal jeg gå ind? Jeg har bare intet tøj for det. Ej, det var den. Nu gør vi det. Trykker på den der mute-knap. Jeg er klar. Skal du, hvis man trykker på den der mute-knap? Det ved jeg ikke. Bare kom. Er du klar? Ja. Yes, oh baby. Hvor er du at? Jeg var seriøst lige 2 mennesker, og så troede jeg, en eller anden var dig. Videoen, den synes jeg var god. Jeg håber, I vil like. Ja, det kan Like og subscribe. Det har jeg allerede sagt masser af gange. Men ja, husk at like og subscribe. Så håber vi, I får en god dag. Og en god sommerferie. Ja, hvis der nu er sommerferie ved jer. Det ved vi. Der er i hvert fald sommerferie ved os. Ja, og det er sygt dejligt. Ja, det er rigtig dejligt. Ja, det er rigtig dejligt. Nå, men håber I kunne lide videoen, og så vi ses, ved du? Og vi ses. Nå.